Altså, vi synes jo, kvaliteten af det, de laver, det er godt. Og det mærker vi også over for banken. Gamle Ager er jo et mælkeproduktion her i det midtjyske, som omfatter 920 køer, og det medfører 11 millioner liter mælk til Arla. Økonomi og regnskab, det er jo en stor vigtig del af det at drive et landbrug. Og der har vi jo brugt PwC nu de sidste 13 år, og det er vi jo rigtig glade for. Og vi bruger dem jo selvfølgelig til at budgetter og regnskaber. Og lige for tiden, der er vi så småt ved at en af generationsskifter og omlægning fra almindelig eget landbrug til aktieselskab. I det tidligere revisionskontor, vi brugt, der har vi jo prøvet at sætte med budgetter og en regnskab, så hvor tallene er passet. Det er simpelthen decideret regnefejl. Og sådan nogle ting, det er vi jo fritaget for nu her. Det betyder rigtig meget for virksomheden til det samarbejde, vi har, fordi der er jo en personlig engagement fra PwC's side i mit landbrug.